I vores etape 2 har vi en køkkeninstallation, og i den her køkkeninstallation har vi valgt at lave synlige rørinstallationer, da der ikke var andet muligt. I den her installation har vi nogle klipsrosetter rundt omkring i køkkenet. Der har vi nogle decentrale tændinger, som er en korrespondance, som vi har valgt at lave til en korrespondance B. Der findes også en korrespondance A, men i det her tilfælde har vi valgt at bruge B'eren. Så har vi en etpolet afbryder, og så har vi en kroneafbryder. Nedenunder det så har vi nogle stikkontakter, som er disponible til at bruge i køkkenet. Hernede der har vi så til nogle faste installationer, som er til en vandvarmer og til et køleskab, og så har vi en til stikkontakt hernede. Så har vi også et panelunderlag, hvor der sidder en stikkontakt mere til for eksempel en støvsuger, eller hvad man nu skal bruge. Hernede der har vi så til en komfurinstallation. Der er 3 faser nede og 0, og det gør så, at man både kan tilslutte et 400 volts komfur og et 230 volts komfur. Skal vi se. Grunden til, at vi har valgt en korrespondance B, er netop, at jamen, så sparer vi nogle ledningstræk, fordi man har fasen med nede. Det har man ikke i en korrespondance A, kun i den ene side. Og grunden til, at man har sat det sådan her, er, at der er faktisk delt op sådan, så at det her det vil sidde et sted inden for ved en dør, det ene sted og det andet sted. Så kan man tænde den samme lampe flere steder. Den etpolede afbryder, den har vi så, hvor man kan tænde en lampe et andet sted over for eksempel håndvasken eller noget. Så har vi kroneafbryderen. Jamen, det vil man typisk anvende til, hvis man havde noget køkkenlys over bordet eller et eller andet, hvor man kun skulle tænde den ene, eller man vil tænde begge to. Men man har muligheden for at tænde hver for sig. Inde i de her klipsrosetter, der sidder der nogle samlemuffer, som man sætter sine ledere på. Derinde forbinder man også sin lampe, men derinde der er der så også den regel, at man skal kunne skille de bløde ledere fra de hårde ledere, for at man netop ikke får skilt den faste installation fra, hvis kunden nu vælger at sætte en lampe til selv. Og så ved jeg ikke, hvor meget mere jeg har til den etape. Nej, okay. Komfuret, siger du. Hvilken kameraoptryk ud til det? Jamen, der har jeg trukket en 2,5 kvadrat, og det gør jeg, fordi at ifølge den der tabel A2, der skal jeg over 1,5 kvadrat, for den kan kun tåle op til 13 ampere. Hvor meget bruger komfuret? Jamen, det er jo forskelligt. Den kan jo bruge enten 230 volt eller... Hvor meget bruger komfuret i effekt? Jamen, de bruger jo typisk 6.000 watt eller noget. Hvad bruger de? Jeg kan ikke huske det. 9.400 watt? Ja, de bruger egentlig meget watt i hvert fald. Hvilket gør, at ledningen bliver lidt af lun, hvis den ikke er dimensioneret efter det. Hvor mange stikkontakter skal der være som køkken? Jamen, der skal være 3 disponible stikkontakter, og det vil sige, at de må altså ikke sidde i en højde, der er højere end 2 meter, og de skal være let tilgængelige. Det vil sige, at hvis du har en installation, hvor den sidder inde bag i et skab, eller noget, hvor det lukker fra, så tæller den altså ikke som en disponibel. Disponible betyder jo, som det siger, at de er lette tilgængelige. Desuden så skal man have 2 grupper i den her i køkkenet, og det er altså lige meget, hvor stor lejligheden er, så skal du have 2 grupper til køkkenet, og så er det så, at man skal have en gruppe per påbegyndt 50 kvadratmeter. Det vil sige, at hvis du har 100 kvadratmeter, kan du nøjes med 2. Hvis du har 101, skal du altså have 3. Hvad for nogle af de disponible? Jamen, de disponible, det er jo så blandt andet her, de her 3 her, og så har vi den dernede, ikke? Ja. Og den der kan jeg så ikke huske, om det var meningen, at den skulle sidde nede bag et eller andet. Men ellers så vil jeg også betegne det som en disponibel. Så der er 5 disponible? Det vil jeg mene, men der skal være 1 per 4 kvadratmeter. Nej, der skal være 3 disponible i køkkenet. Ja, og fordelt på 2. Ja, det er sådan der. Men nu blander du 2 regler sammen. Ja, det er for stuen eller andre rum. Det er alle mulige andre rum. Ja, alt det her sidder det i køkkenet? Nej, der var også... Var det ikke kun køkken, der var her, eller var det også... Nej. Ja, det er det, der hedder køkken. Alrum, ja, alrum. Så der var noget af det, som ikke hørte til køkken? Og noget, der hørte til noget spisested eller et eller andet. Ja, det hørte til gangareal. Gangareal. Ja. Så hvad for nogle stikkontakter sidder i gangarealet, og hvad for nogle sidder i stue eller i køkken? Jamen, altså de her 3 heroppe i hvert fald sidde... Nej,
de her to vil i hvert fald sidde i gangarealet. Ja. Og så har vi de tre hernede, som er Præcis. disponible. Så den her sidder på den samme gruppe, Ja, og den her sidder på en anden gruppe, yes. og de her sidder På i. i hver gangen, ikke? ja. Så reglerne for gangen er en per flokbygger 4 kvadratmeter Yes. og 3 disponible, ikke? Jo. Godt. Dog kræves det maks, at man skal have op til 8. Man kan Ja. godt lave flere, men det kræves maks 8. Hvis du skulle købe den her ude hos Svare Nyborg, hvad skulle du så købe? Jamen, så skulle man jo købe en 0,75 ledning i blød leder. Oftest. Så hvad hedder den, når man skal købe? Og den hedder 3 gange 0,75 Ja. I blød ledning. Nej, det hedder den. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder det sidste, men jeg ved i hvert fald, det er 3 gange 0,75 installationskabel. Nej. Nej, ikke installation. PQL. Ja, okay, PKL. Ja. Og hvad hedder den der? Den hedder en lampefatning. Ja. Hvad mere? Og det er en stor, det er, hvad er de store, de hedder? De hedder, jeg ved i hvert fald, det er en stor fatning, og der er en lille fatning også, men jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. P27 og E14. Jo, Hvad er den der? Følger den med, eller når du skal købe siden? det er et godt spørgsmål. Og hvad hedder den? Det ved jeg faktisk ikke, men det er en aflastning. Ja, den hedder en aflastningsnævne, det er rigtigt. Og den følger ikke med. Det er simpelthen Hvad er alt det her materiel? Jamen, Hvad er det øverste? jamen Hvad vi hedder har jo det? nogle, Foga-dåser, både et moduls og Dåser? ja, underlag, kalder vi dem. Og så har vi nogle, det her 2,5, nej, det her halvanden moduls, nej, 2,5 modul er det, dem her. Og der har vi nogle 50 rammer til det. Hvad betyder det? Er det 50 rammer? Jamen det er, de er 50 mm i bredden. Ja. Det er rigtigt. Vi har også de halvanden moduls hernede, og så har vi halvanden moduls rammerne til dem. Ikke? Så det er jo alt efter, hvad for en underlag man bruger, så skal man jo have en tilpassende ramme. Ja. Dernede der har vi så panelunderlaget. Hvad er den anden der? Den hedder membrandåse. Og membrandåsen er en IP-klasse 44, men vi kommer ind på noget IP-klasse senere. Så har vi senere, ikke? Det er det. Skal vi ikke sige, at det er fint herfra? Det tror jeg. Ja.